helt den stamme, du... du Apparat. Du kan godt have helt den stamme, du... Helt stamme, ja. Ja, altså sådan, de kan se, hvor tyk den i grunden er. Ja, ja. Egon, når nu står... Ja, det kan du tro. Stopper den bare, så går du derom, så kan du bedre se. Vi bliver jo lige vildstjerner her med alle sammen. Kom ind. Vi har behov af visker. Nu kan de kritisere og gøre, hvad de vil. Ja, for det bliver ikke andet. Det er godt. Nej, der er lige været ude at købe det. Kaffe. Det er billig kaffe, den er. Flot det er blevet.
du kan tro, at jeg skulle lige holde den op en gang til, så. Ja, nu er det jo kun det sorte, jeg kan se, du skal vende siden til. Så nu er det de der væk her, sådan nogle ting der, men du har det tager ordentligt hul. Der er ikke så ret mange dage.